Hvor er det, man trykker? Eller på den der? Ja, på den der. Så når du får trykket, så skal du tage den der. Og det kan godt være, at du lige skal vente, fordi den er sådan lidt... Prøv du selv om, hvordan det er. Nej, bare tryk en gang, men I kan se, at det kommer op, så hurtigt væk. Vi tænker, at jeg venter jo bare, når den kommer op. Trykker bare her. Så har alle forstået reglerne. Det handler simpelthen om at få spist flødebollerne og drukket soda af vandet eller øl hurtigst muligt. Rigtig tæt, fordi det er holdningen. Er vi klar? Karina tæller ned. Ja, det er rigtig godt. Nej, undskyld. 1, 2, 3, go, go, go! Det er også for det her. Karl er helt op at køre, Karl er helt op at køre. Karl er kører, Karl er kører, ja det er godt, Karl. Karl, og jeg andre skal sige, at Karl var helt over det. Du har snart galt. Skal vi lede med nogle øl, Jørgen? Karl kører, Karl hun har taget 3 i tider. Og ja. Karls hold kører, Karls hold kører. Karl har taget 6. Seriøst, det er fandme godt det der. Sådan. Ned med det. det er det, jeg siger. Vi skal bare få det 7 stop. Så det er 7. Karl er kører 7 nu. Ej, det er så godt ud. Jeg skal sige. Okay, så vil jeg bare lige Go, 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 go. kom så, Karl-Jørgen! Der må så blive med. Efraim, man er også god. Godt fingrene for jer selv, ikke? Så, Karl-Jørgen. Det ser godt. Kæft, har I spist det? Skynd dig, Karl-Jørgen. Kom nu, hold to. Kom nu! Han siger, du trykker en gang imellem. Det var helt så bræks over. Det er da helt ekstremt. Karl-Jørgen, du er simpelthen en knæ. Som ser vi komme senere, ja. Han er ikke tør. Karl-Jørgen, hvis du spiser flere, så er der flere herovre. Hvad spiser resten? Alle skal tage en flødebolle, hvis de når det. Men nu skal vi lige dommer lige have 2 minutter til at lige at regne point sammen. Nej, flyt bort, det er dog sådan noget. Der er ikke noget for, hvem der kan smide tøjet så hurtigt. Det er ikke point. Det var lidt Dragon's Ball. Eller han har fået blod på jer. Der var mange i munden. I vinder!